I slutningen af den her måned, så er det igen Black Friday. Dagen, hvor du kan købe billige varer, også på nettet. Men kan du mon huske Black Friday sidste år? Folk stod i alenlange køer for at få udleveret deres pakker i overfyldte pakkeshops. Og sådan bliver det nok også i år igen. For mængden af pakker bare vokser og vokser. Og det er et problem, som virksomheden SwipBox fra Sønderborg nu vil gøre noget ved, og det vil de gøre på en miljøvenlig måde. Virksomheden vil have os alle til at lade bilen stå hjemme, når vi henter vores pakker. De her pakker, vi har bestilt med computer, sko eller fødevarer, som vi har købt på nettet. Nærboks hedder konceptet, og det består af boksmaskiner som den her. Planen er, at der skal stå lige så mange pakkebokse, som der i gamle dage var røde postkasser, nemlig ca. 10.000 i hele landet. Og de skal stå maksimalt 300-400 meter fra der, hvor du bor. I hvert fald, hvis du bor i en by. På landet vil der være lidt længere mellem boksene. Og ideen til det her projekt, ja, den er stærkt påvirket af FN's 17 verdensmål, som er de første, der møder medarbejderne på SwipBox, når de møder på arbejde hver morgen. De er ikke til at overse. Verdensmål nummer 9, 11, 12 og 17 hænger ved døren, og de gør en forskel for den måde, der tænkes på her i virksomheden. Det gør det helt sikkert. Det kan jeg med sikkerhed sige, at det gør. Fordi langsomt, men sikkert, så kommer det ind i DNA'et på hele virksomheden. Siden 2012 har SwipBox sat pakkebokse op i Danmark og mange andre lande verden over. Men nu er en ny generation af pakkebokse på vej. Så vi kører nogle stykker. Pakkebokse, der kan stilles op overalt, og som ikke kræver hverken stikkontakter eller internetforbindelse. En generation, der skal være med til at gøre pakkelevering grønnere. Pakkemængden den bliver ved med at stige hen over tid, og det skal vi altså have gjort bæredygtigt og fornuftigt. Det er her, verdensmålene kommer ind i billedet. Mål nummer 9 handler blandt andet om bæredygtig infrastruktur. Det mål er et vigtigt mål for os, fordi vi meget, meget gerne vil være en del af et lands infrastruktur. SwipBox har sammen med PostNord planer om at sætte 10.000 af de nye nærbokse op i hele Danmark. Bagved ligger en teknologi, som skal fjerne forgæves kørsel med pakker til folk, der ikke er hjemme. I øjeblikket der har vi mange forgæves hjemmeleveringer. Boksene styres via Bluetooth og en app. Deliver. Den sender besked. Så scanner jeg pakken. Til SwipBox server. Jeg lægger min pakke ind. Både når boksen fyldes og tømmes. Klikker man på afhent pakke. Klikker man på åben låge. Systemet koordinerer pakkeudbringningen, så unødig kørsel undgås. Og forsøg viser, at folk henter pakkerne til fods, når boksene står tæt nok på. Der hvor vi står tæt på, hvor folk de bor, hvor det næsten står lige neden for døren, jamen der ser vi simpelthen, at de kommer gående. Og der hvor det ligger måske en lille smule, altså måske 500 meter fra, jamen det er også gående, men hvor man lægger vejen forbi. Fordi man typisk skal noget andet. Men er I ikke bare med til at sørge for, at der er endnu flere pakker, der skal transporteres i fremtiden, når systemerne bliver så smart? Jo, det kan du selvfølgelig sige. Det er der måske en pointe. Men det vi tænker, det er, at pakkerne vil nok være der alligevel. Det er ikke os, der kommer til at afgøre, om pakkerne vil være der. Vi har uddannet en hel generation til at være internethandlere. Verdensmål nummer 12 om ansvarlig produktion og forbrug er også tænkt ind i de grå bokse. De kan klare sig med et batteri på 10 år. Og alle dele kan genbruges. Vi låner sådan set materialerne af naturen i de 10 år, hvor den står og kører, og så skal de gerne blive til dåser og flyvemaskiner og hvad der nu ellers er brug for om 10 år igen. Ifølge virksomheden kan de nye pakkebokse også hjælpe med at opfylde verdensmål nummer 11, som handler om at skabe bæredygtige byer og lokalsamfund. Der er nogle af landdistrikterne, hvor butikker og skoler dør en lille bitte smule ud. Der vil det vi gerne være med til at hjælpe med, at det stadigvæk er interessant at bo derude, hvor man så kan få sine forsendelser og sine dagligvarer flyttet med ind og ud i nærheden af, hvor man bor. Kommer den op og fortæller mig, at nu er den succes installeret, og så er det det. Tidligere i dag talte jeg med formand for Landdistrikternes Fællesråd, Steffen Damsgaard, og spurgte ham, hvad det her kommer til at betyde for dem, der bor på landet. Det vil blive bedre service for befolkningen i landsbyerne. Nu vil man kunne modtage pakker i et system i landsbyen. Nogle landsbyer, der måske ikke har andre systemer i dag. Ingen brugs eller købmand, hvor der er en pakkepostsystem. Så tingene, varerne kommer tættere på befolkningen. Det er en kvalitetsforbedring. Fordi hvad er det, udfordringerne er, når man bor på landet? Jamen det er jo i nogle af de her mindre landsbyer, at der er måske ikke en købmand eller en brugs, hvor der er en pakkesystem, og der er måske ikke den infrastruktur mange steder. Så skal man jo køre langt for at hente sin pakke eller sin varer, som man har bestilt. Det kommer nu tæt på landsbyen, hvor man nu kan få det leveret i en boks, hvor du kan afhente det. Så det er en serviceforbedring, og det har jo også en grøn islet. Og tror du, at det vil komme til at betyde noget for de få butikker, der så ligger i landsbyerne?
Nej, det tror jeg faktisk ikke, fordi godt nok er der en lang række landsbyer, der har en købmand eller en brugs, hvor man måske også henter pakker i dag, men jeg formoder ikke, at det er befolkningen, der vil til at købe dagligvarer over nettet eller måltidskasser i stor stil. Der vil man jo stadigvæk gøre indkøbene lokalt i brugsen eller købmanden, men det er når man er på nettet og handler andre varer. Det kan være tøj eller alle mulige andre ting, som man nu kan afhente, og det kan man så også fremadrettet i landsbyer, hvor der ikke er en købmand og en brugs, hvor man traditionelt også har nogle pakkesystemer. Så på den måde, så vil det være en kvalitetsforbedring. Tror du også, at der vil være noget socialt i at få de her pakkebokse op? Jamen, vi kender det jo allerede, når vi er nede ved købmanden og brugsen og får en snak. Der, hvor vi henter vores medicin, vores dagligvarekøb eller hvad vi ellers gør, så er det jo også anledning til, at man her lige får en snak, når man mødes og henter sin pakke. Og det ligger jo sandsynligvis også i tilknytning til andre mødesteder, man kender i forvejen. Så det vil være en ekstra element i det. Tror du, at det her det kan bidrage til, at folk ligefrem bliver boende på landet? Ej, jeg tror jo, at grunden til, at man bliver boende på landet, det er jo en lang række parametre. Alt fra natur til det serviceniveau, der i øvrigt er i landsbyen med private servicetilbud og offentlige servicetilbud. Men det er da klart, at hvis man gerne vil handle på nettet, og man har de muligheder, og det er tæt på, så er der jo endnu en kugle i den kurve, der handler om, at her vil vi godt blive boende. Så det er jo en del af det hele.